Har du ligesom mig og synes, at de tider, vi lever i, er ret utydelige, eller også de overtydelige, så man bliver helt mistænksom over al den her overtydelighed, som nogen leverer for os, for at vi skal tyde den her verden, ikke? Der er nogen, der meget, meget gerne vil have, at vi skal tyde verden, så de kan komme til. Har man på fornemmelsen, ikke? Hvis man prøver at orientere sig efter medierne, så har man et problem. Jeg har i hvert fald et problem. Jeg tror også, I har et problem. Fordi for det første, hvad for nogle medier skal man tyde sig selv efter og tyde verden efter? Det er nok ikke alle de her medier, som man får, når man sætter sig ned på sin store fede røv, trykker på knappen, læner sig tilbage i sofaen og lapper i sig af det, som nogen kalder for mainstream. Og det er jo mainstream, når jeg lukker op for en såkaldt national kanal eller udenlandske tv-stationer, som har, eller i hvert fald har haft mange seere, radiokanaler, Danmarks Radio i dens forskellige afskygninger, taleradio, 24/7, P1 og så videre. Hvad får man så? Så får man en gang sludder for en sladder. Der vil jeg godt lige citere en af mine yndlingsjournalister. En rigtig journalist. Og hans navn er Patrick Henningsen, og han kører sin egen tv-station, der hedder 21stcenturywire.com. 21. århundredes opkobling. Altså, han er ankommet til det 21. århundrede, og han har smidt de her, hvad skal man sige, klichéer, bindinger, fortællinger fra det forrige årtusinde, århundrede, men også årtusinde, og er ankommet her, hvor verden befinder sig. Hvor befinder den sig så? Jamen, det kan man jo vide, hvis man går ud i verden og færdes blandt de her folk. Hvis jeg ville, så kunne jeg jo selvfølgelig godt købe en billet og være rundt i Syrien, eller Yemen, eller Øst, grænsen mellem Øst og Vest, Ukraine, eller besøge talibanerne i Afghanistan, eller tage en tur ned og iføre mig en gul vest for at se, hvordan de vil være og rende rundt på gaderne i Frankrig i øjeblikket. Ja, det kunne jeg godt, men det vil også være farligt. Men det har Patrick Henningsen i hvert fald gjort i forbindelse med Syrienkrigen, ikke? Og den er et godt eksempel på, hvordan der er blevet løjet, så vandet driver ud af medierne. Og jeg vil citere ham for at sige følgende sætning. Medier, folk der er ansat i medier, eller han tror bare, han siger, medierne i dag har drukket så meget af det kloakvand, som de selv har produceret, at de har lavet sådan en loop, et system, hvor de simpelthen drikker deres egen faces. Altså, de kan godt lide deres egen mediekloak. Og de har gjort det så længe, at de efterhånden har vendt sig til svagen. Der er mange af de her folk, der simpelthen tror på det, de selv sidder og siger. Wow! De tror sgu på, hvad de selv siger. Så langt er det kommet. De har forgiftet sig selv så meget med deres nyheder. Og skal vi ikke bruge det ord, der skal bruges om mainstream nyheder, og det er fake, fake, fake med store bogstaver. Ikke nødvendigvis hele vejen igennem. Man kan godt fake noget og alligevel levere et stykke, der er sandt, men det viser sig jo altid, at det man ikke siger, eller vægtningen af det man siger, eller vinklingen af det man siger, gør, at det bliver fake. Men ofte er det simpelthen fake fra ende til anden. Og et godt eksempel på,
på det var krigen i Syrien, hvor vi fik at vide hele vejen hen af medierne, at det, der var tale om en for først fik vi at vide, at der var tale om en borgerkrig. Beep. Det passer ikke. Det var ikke en borgerkrig. Det var en importeret, en invasionskrig. Vi fik også at vide, at de her oprørere, det var sådan nogle moderate oprørere. Okay, så godt lige vide, hvor moderat kan man skære hovedet af folk, slippe dem op, æde deres lever for åben skærm, lave booby traps med spædbørn, og så videre, og så videre. Fuldstændig smadre landsbyer med ubevæbnede folk. Det næste var, så, beep, de var ikke moderate. Enten er man al-Nusra, al-Qaida, ISIS, og dermed en terrorist-invasionshær. Eller også er man ikke, period. Ja, jeg ved godt, at der fandtes opposition mod Assad, ligesom der jo findes opposition imod Putin i Rusland og Trump i USA. Jeg skal lige love dig for, og der findes modstand imod Lars Løkke Rasmussen, og når det er Helle Thorning, så findes der modstand mod Helle Thorning. Det er ikke spørgsmål om, der ikke findes en intern modstand mod den siddende regering i et land, for det gør der altid. Spørgsmålet er, hvad bliver den modstand brugt til, og hvem blander sig? Hvem bruger modstanderne som et redskab, og hvad for et formål har de med at gøre det? Og det var det, vi så her, ikke? Men, og jeg kan også sige danske medier, fortalte ikke en dyt om det her. Tværtimod kørte de med på hele striven om, at nu havde Assad nok leveret giftgas og bombet sine egne indbyggere. Sjovt nok lige en uge før, der skulle komme sådan et besøg fra nogle observatører og nogle beslutninger, man skulle træffe. Ikke? Sjovt nok. Det ville også være vældig, vældig intelligent af en mand, som ja, altså, man kan jo lide ham eller lade være, men manden er jo sådan set højt uddannet i London. Manden ønskede i virkeligheden slet ikke at være præsident, men han blev spurgt, om han ikke ville være det. Så han er altså ikke uintelligent. Han kan godt tænke. Han ved da godt, at han skal da ikke bombe sit eget folk. Og hvorfor skulle han i øvrigt også det? Nej, men det påstod man i Vesten, og det var jo påskuddet for at gøre alle de her ting, man nu gjorde. Så, beep. Fake news, Assad bombede ikke sit eget folk. Det næste var, at de her oprørsstyrker der, de har jo bare selv ligesom skaffet sig deres egen våben og ligesom fundet ud af sig selv, for de er jo sådan nogle muslimske fundamentalister. Og ja, yeah, well, de havde i hvert fald taget noget tøj på og viftet med nogle faner, og de fyrede nogle paroler af, der kunne sige, der kunne sige fundamentalisme, og mange af de folk, der lod sig hyre, det må vi heller ikke glemme, var jo folk, der lod sig hyre til noget, som de troede var en god sag. Ej, nu skulle vi ud og kæmpe. Ja. Og det er altså ikke for at undskylde de her folk, fordi de blev selvfølgelig forført, men de fik også penge med i lommen. Og de fik også lov til at sniffe til nogle sjove kapsogenpiller, og de fik også lov til alt muligt, men de blev forsynet med våben i hoved og røv. High-tech, dyre våben. Amerikanske våben, NATO-våben, for saudiarabiske penge, for formidlet af diverse statsledere, Katar, sådan nogle lande der. Tyrkiet var også indover på et tidspunkt, og Tyrkiets rolle i hele den der sag er ikke vældig charmerende. Men primært er Tyrkiets interesse i sagen, det er jo Kurdistan, det er jo kurderne. Ikke? Igen er kurderne blevet misbrugt i den her sag. Så vi fik altså ikke vide, hvem der havde hyret de her folk, hvem der havde skabt dem. Så, beep, fake news. Forinden forudsætningen var endnu engang fake news, for det er jo kædereaktioner af fake news, vi snakker om, ikke? Forinden havde der været en Libyenskrig, ikke? Og vi havde ikke fået at vide, hvad der skete i Benghazi, så beep, fake news. Vi havde ikke fået at vide, at Libyen var udset til at være udskibningshavn for de her
våben og de her soldater, der skulle til Syrien. Fordi det gik jo fint. Det gik jo fint med Gaddafi og i Libyen, tænkte man. Landet var fuldstændig smadret. 2 millioner mennesker sendt i landsflygtighed. Det store vandprojekt, stjålet af franske firmaer. Guldreserverne i Libyen, stjålet. Og især blev der forhindret, at Gaddafi ville være medskaber af en afrikansk dinar. Uha! Fordi vi har jo petrodollar. Nu må vi huske, ikke? Alt skal jo være væsentligt i dollar. Han havde den reneste olie i hele verden. Libysk olie var den reneste olie, man overhovedet kunne hive op af jorden. Og de oliemillioner, som var skabt i det her, den her succes, og det var en succes, og det vidste Vesten godt. Som jeg plejer at sige, the empire of envy, misundelsens imperium, var misundelig på, at det gik skidehammerende godt i det her land her, og de havde den højeste levestandard i hele Nordafrika, sandsynligvis i hele Afrika. I hvert fald i den arabiske verden. Med mindre, at man snakker om levestandarden for en lille privilegeret overklasse i nogle af de her emirater, inklusive Saudi-Arabien, som havde skovlet penge til sig. Ikke? Men det kom jo aldrig befolkningen til gode. Så den generelle levestandard var høj. Det skulle bare smadres. Dinaren skulle forhindres, fordi det var jo et direkte modspil imod amerikansk internationalt centralbankvæsen. Han ville jo skabe en ny centralbank og en ny valuta, reserve currency, en ny reservevaluta, som dollaren jo har været siden, mere eller mindre siden 2. verdenskrig, men især siden 70'erne, da petrodollaren blev skabt. Ikke? Nogen skriver den længere tilbage, det ved jeg godt, det er en længere diskussion. Nå, men vi fik ikke at vide, hvad der foregik i Libyen, fordi det var noget med, at Gaddafi vågen, han skulle bare nakkes, og så sad vi og grinede sammen med Hillary, og de kom, og de så, og de myrdede, ikke? Haha. Det var, hvad de danske medier fortalte, fordi vi var jo involveret som NATO-land. Vi var jo med til at lave de her flybombardementer. Gav vidst, om NATO også... Ja, NATO brugte forskellige masseødelæggelsesvåben, ikke? Hvid fosfor. Og her kommer lige et billede af en person, der har fået engang hvid fosfor. Jeg ved ikke, hvad du synes om det. Har vi set nogle billeder af medierne? Det har vi da ikke. Vi har ikke set nogle billeder. Så bip, fake news en gang til. Fik vi også at vide dengang, da hele baduljen startede med... Lad os ikke snakke om 9/11. Men lad os starte med direkte følge af det. Hvad skete der i Irak? Hvad skete der i Afghanistan? Ved danskerne, hvorfor de er i Afghanistan overhovedet? Medierne har fortalt, at vi er over for at lave fredsbevarende virksomhed og hjælpe de stakkels afghaner med at styre sig selv. For det kan de jo ikke finde ud af, og hvis de er imod, at vi kommer og hjælper dem med at styre sig selv, så er det nok, fordi de ikke kan finde ud af, hvad der er godt for dem selv. Ikke? Så må vi hjælpe dem lidt med det også. Ikke? Men... Der er jo nogen, der har været der. Jeg kender der et par stykker, der har været en tur omkring Afghanistan. Og ikke har specielt meget godt at sige om Danmarks rolle der. Ikke? Vi har nok måske mere eller mindre holdt os ud af de aller værste ting og sager. Men vi har været en støtte for amerikanerne og briterne. Og briterne, det må vi ikke huske. Husk lige, hvis der er nogen, der kommer og jagter mig ned på det her. Danmarks Radio lavede en udsendelse, der hed Den Hemmelige Krig. Hvorefter de så fyrede de to journalister, der havde lavet Den Hemmelige Krig, som vi så genansatte igen bagefter, fordi det var jo bare et rituelt slagning. Det var et stykke dansk halal-slagning der af to journalister, som man så ansatte igen, ikke? Og jeg har i hvert fald mødt den ene af dem. Det er seriøse folk, ikke? De vidste sgu godt, hvad de lavede. Men Anders Fogh Rasmussen brød sig ikke om det. Fordi det røbede, at danskerne jo leverede folk videre til briterne, hvor de blev udsat for tortur. Så vi fik altså ikke at vide, hvorfor vi var i Afghanistan. Hvorfor vi skulle hjælpe amerikanerne og CIA med at bevogte deres poppy fields. Den kæmpe opiums- og heroinproduktion. Kæmpe, kæmpe business. Og den er veldokumenteret. Det er ikke noget, vi behøver at gætte os til. Det er ikke konspirationsteori. Det er facts. Benhård facts.
Det var det, vi skulle hjælpe dem med. Fik vi det at vide i medierne? Bip. Fake news. Hmm? Så kom... ja, Irak-krigen kom jo. Og der hed det sig jo, ifølge Anders Fogh og Per Stig Møller i øvrigt også. Der kan jeg så have min tvivl, om vidt Per Stig Møller havde armen på ryggen her, vredet om af Anders Fogh. Det var jo i samme periode, som der også foregik noget i forbindelse med EU og udvidelsen af EU. Det var ikke så længe efter, at Danmark havde involveret via NATO, involveret i Jugoslavienskrigen, som vi jo heller ikke fik at vide sandheden om. Fordi det viste sig under den sidste valgkamp i USA i 2016 omkring, jeg husker det var oktober-november stykker, der kom en lille bit notis ned i det ene hjørne af aviserne, hvor der stod, at nu var Slobodan Milosevic minsanden efter 25 år blevet frikendt. Ikke bare for nogle, men for samtlige anklager. Som havde bragt ham til Haag-domstolen, som havde fængslet ham, som gjorde, at han... Skal vi gætte på, at han tog livet af sig selv? Skal vi gætte på, at han fik lov til at bide i en cyanidpille eller et eller andet, fordi man skulle af med ham? Man skal af med sådan nogle folk, fordi de ved for meget. Man skulle også af med hans general Mladic, man skulle også af med hans... hvad skal man kalde ham? Forfatteren. Som jeg lige har glemt, hvad hedder. Det kommer her. Karadzic. Man skulle af med de her folk, fordi det vidste for meget. Så det, der skete i Jugoslavien, var jo et setup, hvor man brugte en minoritet i en provins som påskud, som falsk flag, til at smadre Storserbien, som smadre ex-Jugoslavien. Ikke? Hvorfor det? Jamen, det har en connection til Afghanistan, for det var jo landingspladsen for alle de her bobbies, der kom til Europa. Det var jo Kosovo, hvor USA jo også har den største europæiske underjordiske militære anlæg. Og hvad laver man der? Der var også på et tidspunkt en NATO-general. Man skal passe på, at man siger noget ondt om NATO i disse tider, fordi man skal elske NATO, og man skal hade russerne. For der er nemlig kommet noget, der hedder påvirkningsloven, ikke? Så jeg sidder her og påvirker dig lige i øjeblikket. Men det, jeg påvirker dig til, det er, gå ud og tjek, hvorvidt jeg sidder og lyver for åben skærm, hvorvidt jeg sidder og giver dig fake oplysninger. Fordi hvis jeg gør det, så sig mig imod, men kom med noget i hånden, ikke? Smid noget på bordet. Det har man ikke gjort. Og grunden til, at den her lille notits kom ned i det ene hjørne, om Milosevic under den overophedede fase af en valgkamp i USA. Gæt, hvad den var. Det var jo nok, at vi skulle opdage den. Fordi hvis det var rigtigt, så må der jo være en anden synder i den her sag omkring Kosovo og omkring Europas stærkeste her, der skulle smadres. Det land, der var linket op med Rusland, lige i forbindelse med murens fald. Ikke? Det var jo Sovjets allierede. Det skulle smadres. Ligesom Sovjet jo skulle smadres. Har vi ondt af det? Ikke rigtig vel. Men det vi nok måske har lidt mere ondt af, det er, hvad jeg har lidt mere ondt af, det var den måde, det svineri, man lavede efter murens fald, hvor man straks lukkede de værste slyngler ind i Rusland for at endnu en gang at udplyndre det her land. Rup og stup, oligarker, big business, store bankmogulerne blev lukket ind endnu en gang til at pumpe hele den russiske olieproduktion ud, uden at betale for det, til at plyndre landet for ressourcer, ligesom man har gjort i 1917 under revolutionen, hvor samtlige ressourcer, samtlige penge forsvandt fra alle samfundslag i Rusland og hævet ud af landet, sådan at man bagefter kunne subsidiere den her sovjetstat, som i virkeligheden ikke var andet end en slavestat, man havde skabt.
Og de folk, der havde skabt den, det var rige bankfolk i Wall Street, kombineret med britisk efterretningsvæsen. Og vi ved det, det er bevist, det er dokumenteret i hovedet, men folk ved det ikke, fordi vi hoppede jo på den her bagskid, den her designerideologi, som blev skabt i det forrige årtusind, som sagde, at jamen, det var jo den gode revolution, og det var imod den onde zar og de heldigmodige arbejdere. Og der var F-fisme, ikke nogen arbejderklasse i Rusland på det tidspunkt. Der var en kæmpe stor agrarstand. Det var et traditionelt agrarsamfund, ikke? Men man skabte, man importerede disse arbejdere. Hvor kom de fra? De kom væltende ind fra Bronx, for eksempel, ikke? De var professionelle, det vi jo kalder dem for jihadister. De var professionelle revolutionære, der blev pumpet ind for at udføre det her, den her udplyndring. Slash den her, det her folkemord, der fandt sted. Samlet ofre for kommunismen 20. århundrede. Konservativt skøn 300 millioner mennesker. I Rusland alene 147 millioner mennesker. Åh, hvor ved du det fra? Det ved jeg, fordi den kilde, jeg har til det, er folk, jeg stoler på. Det var et helt SWAT-team fra den russiske forfatterforening. Literaturskaya Russia. Oj, der slagtede jeg lige det ord her. Som placerede deres folk halve og hele år for at gennemløbe de nyåbnede KGB-arkiver for at finde ud af, hvor mange mennesker var der blevet myrdet. Og deres detalj, de kom frem til, det var 147 millioner. Konservativet havde man sagt, men det er nok 50. Der døde nok 50 millioner i... Ja, og det var jo ham der Stalin. Det var jo Stalin, og Stalin var jo ond. Ja, selvfølgelig var det ham der Stalin. Det ved vi godt. Og han stod måske for de 50 millioner. Fordi hans apparat på det tidspunkt var maksimalt effektivt. Men alene under Trotsky og Lenin blev der ombragt 23 millioner mennesker. 23 millioner. Det er dog en slat, ikke? Bare sådan de første 10-12 år af, som jeg husker det, af revolutionen, ikke? Hvor der blev slagtet løs. Jeg vil tilråde enten at læse den her blog, eller at gennemse Yuri Linas film, fantastiske dokumentarfilm, veldokumenteret dokumentarfilm, som hedder The Shadow of Hermes, som også dokumenterer den tredje komponent. Vi har snakket om Wall Street, vi har snakket om britisk efterretningsvæsen, men vi skal også huske at snakke om i øvrigt det samme netværk, som startede Første Verdenskrig, nemlig det netværk omkring Edvard den 7., som var hans frimurnetværk. Og okay, det er en længere diskussion med det der med de onde frimurer, og de er så også så onde, alle de der frimurer der, ikke? Og det ved vi, og ja, de er bare så onde, ikke? Og ja, jeg vil ja. Der var i hvert fald en fransk storloge, som hed Grand Orléans, med en filial i Rusland. Og Jolina siger simpelthen direkte, jamen de var jakobiner. De her folk var jakobiner. Hallo, hvor har vi hørt om dem før? Den franske revolution, ikke sandt? Den her jesuitermodellen fra den franske revolution, den kabbalistiske, sabbatæiske tradition fra udgående fra Jakob Frank tilbage til Sabbatai Zevi, tilbage til Isaac Luria. Javel ja, ikke? Den der tradition, den kabbalistiske. Eller traditionen, der går tilbage via jesuiterlinjen til Loyola og Francisk Xavier. Og hvorfor hedder den siddende pave i øjeblikket Francis, Sankt Francis? Nej, man er per definition hellig, når man er pave. Come on. Så får jeg lige en lille parentes af en sidehistorie. Han hedder ikke Francis,
fordi at han er identificeret sig med den hellige Frans af Assisi. Han hedder Sankt Francis, fordi at det var Francis Borgia, uanset. Borgia. Han var spanier, så skal vi udtale den på spansk eller italiensk. Lige meget, fordi han var jo også, hans slægt var jo også en del, havde pavemagten på et tidspunkt. Så Francis Borgia giver Loyola et opdrag til at danne en krigerisk munkeorden. Og det er en krigermunkeorden. De tror jo ikke på Gud eller Jesus eller noget som helst, selvom de kalder sig for Kristusorden eller Jesusorden, ikke? The Order of Jesus. Ja. Men tilbage til den russiske revolution, det er folk af den her skuffe, som arrangerede den her revolution. Hvorfor gjorde de det? Det var for at lave den her udplyndring. Hvor finder vi så genoptagelsen af det her? Det finder vi i forbindelse med indsættelsen af en neonazistisk, neofascistisk kupregering. Det var et statskup, der fandt sted i Ukraine for et par år siden. Det er jo ikke længe siden det her. Hvem havde arrangeret det her statskup? Well, og det viser jo et eller andet om, at det der med, om man er nazist eller fascist eller zionist eller whatever, det er jo bip ligegyldigt. Fuldstændig. Som de jo så sjovt siger i England, ikke? They may be Nazis, but they are Nazis. Ikke? De her sleeping cells, banderisterne, der boede i Ukraine, og som går helt tilbage til 2. verdenskrig, var jo sovende celler, og de kunne aktiveres, når det var ønskværdigt. Og det var det. Det var ønskværdigt, da muren var faldet, og man ikke havde kunnet udplyndre Rusland ved hjælp af oligarker og bankvæsen og oliemagnater, der var blevet sendt ind for endnu en gang at lave den her udplyndring. Så organiserer man en kupregering i Ukraine. Ah, men det var jo regimeforandringer, og det var jo ønskværdigt, fordi han var jo korrupt. Ja, det var han. Men han var folkevalgt. Den tidligere præsident. Og det er han så bestemt ikke, denne her Poroshenko og alle hans medkumpaner, som er de rene fascister. Ikke? Har vi hørt om det i danske medier, at vi har været med til her i Vesten, også via EU? EU blev en krigsførende magt. Har vi fået at vide i danske medier, at det var et sådan regime, at vi indsatte, og at vi nu skulle elske nazister og fascister? Bip! Wrong answer. Fake news. Endnu en gang. Nej, det har vi ikke fået at vide. Hvad vi dermed fik at vide, det var, at den russiske og russerne og Putin, de havde nu okkuperet Krim, og det var jo de havde jo invaderet Krim. Nej, det havde de sådan set ikke. Krim og i øvrigt Ukraine har altid været russisk. Ukraine, Kiev, er Ruslands fødested. Det har altid været russisk. Det var kun fordi, at Khrusjtjov, der selv var ukrainer, forærede det væk af visse politiske årsager. Og lod dem lave deres egen nation, ikke? Det havde jeg nok sin grund til. Og i øvrigt har Krim været russisk flådebase siden Katarina den Store årstal. Og troede man lige, at russerne bare frivilligt ville lade sig rende over ende af NATO, da NATO i øvrigt har brudt samtlige løfter, de har givet efter faldet, murens fald. Nej, men vi vil ikke opstille raketter, vi vil ikke bevæbne den nation, og nej, vi holder os pænt på måtten, fordi nu er vi jo klar over, at muren er faldet. God. Skulle NATO så ikke være nedlagt? Fordi Warszawapakten blev nedlagt. Nej, vi venter lige lidt med at nedlægge os selv, fordi vi har nogle andre ting, vi skal have fikset, ikke? Skal vi snakke om Operation Gladior, de her ting der? Nej, det skal vi nok ikke. Men vi skal i hvert fald konstatere, at vi har været med til
at indsætte et fascist-kup med regering i Ukraine. Hvorfor har vi det? Af mange forskellige årsager. Fordi ukrainske landbrugsjord er verdens fedeste muljord. Den sorte jord i Ukraine. Hele Europas kornkammer før revolutionen. Kan det være en medvirkende årsag til, at man skulle slagte alle bønderne i Ukraine under revolutionen? Ja, måske. Og hvad gjorde man så? Man transporterede alt det korn, de havde produceret, ud af landet og dumpede det i USA, så de amerikanske bønder var nødt til at dumpe deres kornproduktion, så man kunne føre dem tilbage til Rusland igen, så man kunne tjene penge på det. Hold da op for en business case. Har vi fået den at vide? Har vi fået den at vide i historiebøgerne? Så ikke nok med, at vi har fake news i medierne, vi har også fake history. Beep. Som nogen sagde, vi har slet ikke fået skrevet historien om de to verdenskrige. Den er ikke skrevet endnu. Fordi som man siger, du ved, de intellektuelle, der godt kan lide til at gå til cocktailpartys og vifte lidt med et glas champagne og sådan, ja, vi ved jo godt, at det første, der bliver offeret i en krig, er jo sandheden, ikke? Ja, det ved vi jo godt, ikke? Og skål, ja. Er der mere champagne? Eller en anden stiller sig op og siger, ja, vi ved jo godt, at det er jo sejrherren i en krig, der skriver historien, ikke? Ja, skål igen. Er der mere foie gras? Ja. Det er salonfæge, salonkonversation, champagneintellektualisme. Har det nogen betydning for vores opfattelse af, hvad der så er sandt og falsk? Okay, de løg, da de skulle starte krigen, før de startede krigen. Ikke så løg de nok også under krigen. Men så lige pludselig, efter krigen, så tager de sgu sandt, de her folke, og så har de lov til at skrive verdenshistorie. Fake history. Beep. Det er jo fantastisk.